Hej, jeg hedder Zara. Jeg er 18 år gammel. Jeg lever et helt almindeligt liv. Men det gjorde jeg ikke for præcis 2 år siden. Jeg har oplevet noget forfærdeligt, som ingen af jer kan forstå. Det var en helt almindelig dag. Jeg var næsten lige kommet hjem fra skolen. Jeg gjorde ren, vaskede op og lavede mad til min far og jeg, som altid. Bob, er du kommet? Bob, der er ikke mere ris. Kan du kende noget til Lever med risen. De kommer for at se dig i morgen. Der er da godt at komme. Gå i skole, jeg er kun 16. Går du klar? Næste dag gjorde jeg mig klar. Hvad kunne jeg ellers gøre? Jeg havde ikke et andet valg. Min far havde solgt mig. Min pris var 20.000. Min far bad mig om at servere te og mitai. Jeg rystede og var bange. Da jeg serverede te, fik jeg øjenkontakt med min kommende mand. Jeg fik gåsehud. Han var meget ældre end mig. Han lignede en på 30. Hans mor gav mig en ring, inden de skulle gå. Hun sagde, at det bare var starten, og at de ville behandle mig som en prinsesse. Men det tvivlede jeg på. Gæsterne kom. Alle var glade, undtagen mig. Han gav mig ringen på, men jeg kunne ikke få mig selv til at gøre det samme. Jeg sad inde på vores værelse. Da jeg hørte døren åbne, begyndte mit hjerte at banke rigtig hurtigt. Jeg vidste, at det var ham. Hver dag jeg så mig selv i spejlet, var der et nyt blåt mærke. Jeg blev træt af det, men jeg kunne ikke gøre noget ved det. Sover du? Ja. Okay. Han siger, den klub. Hun skal være helt rent. Min veninder kommer inden en time. Og jeg husker, at jeg vil se huset helt ryddet. Er du forstået? Jamen, jeg er sulten. Sulten? Jeg vil køre dig sulten. Først er huset rent, og så er det mad. Det kommer min tjene. Og det der mærke. Hvad er det, du har lavet? Her, den. Jeg vil ikke se, at der kommer sådan fra. Mit liv var forfærdeligt. Jeg blev brugt som en slave. Kom her. Hvad er det, du laver, hva'? Kan du få noget mad? Du gør mig til grin foran mine veninder. Det var de første og sidste fejl, forstår du? Da de fandt ud af, at jeg var gravid, ville de have en dreng. Hvis det blev en pige, ville de dræbe dem. De købte kun drengetøj, men uheldigvis blev det en pige. Da de fandt ud af det, hørte jeg, at de ville dræbe mit barn. Så jeg besluttede mig for at stikke af. Ikke kun for min skyld, men også mit barns.
Nu bor jeg med en dame, der fandt mig besvimet dengang jeg prøvede at løbe hjemmefra. Om dagen går jeg på gymnasiet, imens hun passer mit barn. Hun er som en mor, som jeg altid har manglet i mit liv. Al den tid, jeg har brugt i helvede hos den mand, som jeg hader mest i denne verden, er et forfærdeligt minde, som jeg ikke kan slette på min hukommelse. Og det her var min historie.